Og velkommen til Haleys julegavehaul 2023. Lad os komme i gang. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring glædelig baghjul. I dag er det den, jeg skulle kigge på kalenderen. Det er den 27. december, og vi har fået samlet alle Haleys julegaver. Har du haft fået nogle gode julegaver? Ja. Er du tilfreds? Ja. Det var heldigt. Jeg synes, Haley har fået rigtig mange julegaver. En af julegaverne hænger op på værelset. Det er et... på væggen? På spejlet. Et kæmpestort spejl. Det var en fælles gave. Og så har de faktisk også fået to fælles gaver. Dem kan vi lige starte med. De har fået et Super Mario Deluxe Nintendo Switch-spil og ekstra Nintendo Switch-controller, så vi kan spille rigtig godt. Det er simpelthen deres fælles gaver. Resten af gaverne her er Haleys. Så lad hende føre ordet. Først har jeg fået sådan en her balletkombineret trøje, hvis du lige vender den om. Det er forsiden, og det der er bagsiden. Det der... det er Haleys balletdanseskole. Ja, og så har jeg faktisk også fået sådan et balletkoordinets net. Ja. Og så har jeg også fået den her badekåbe, fordi jeg manglede en badekåbe. Jeg havde en engang, der var Elsa, men den var alt for lille. Hun var større til 4 år, tror jeg. Så har du fået den her. Hvid en med hjerter på. Og så vil jeg vise en af mine yndlingsting. Shazam Mika første klik. Kærlighed ved første klik. Bogen her, og den er jeg rigtig glad for. Og Haley ønsker sig helt vildt meget at få lavet en autograf i bogen. Så det skal vi på jagt efter. Og så har jeg også fået det her sengetøj. Det er faktisk også min ting. Det er derfor, vi bare viser papir. Med Shazam Mika, ja. Ikke også? Og jeg har valgt Shazam. Ja. Yeah. Så har du fået Lego Friends. Lego sådan et hjerte, hvor der er kære i med en plomst. Ja. Yeah. Og så har jeg fået sådan en her badebombe ting. Jeg tror, der er en svamp i det. Ja, det er der. Fra Tinti? Ja, Tinti. Ligesom vi også havde julekalender. Så har jeg fået sådan en her, det ligner gelé, men det er det også. Det er sådan noget shabby gelé, og det dufter af cola. Så når man putter det i hånden, så kommer det sine hænder til at dufte. Det er ikke sæb, man sådan forsvinder, men det er sådan noget sæb, man kan tage i hænderne, og så kan man putte det ned igen, og sådan bruge det hele tiden. Det er for lush. Og det er en geléklump, du ligesom kan tage op, ligesom hvis du har sådan en blok sæbe, så kan du ligesom... gør dine hænder våde og putte sæbe rundt, og så putter du det ned igen, og så har du sæbe på hænderne. Mm. Ja. Og så har jeg også fået den her i samme butik. I Lush. I Lush. Sådan en badebombe, der skulle få sådan en søstjern. Men den gik så knust hjem fra turen hjem. Ja. Så den har altså ikke overlevet, men vi kan stadig bruge tingene. Og så har jeg også fået sådan den smukkeste julekugle med en ballerina, og så en kanin og et juletræ, og den er jeg virkelig glad for. Og det er sølvglimmer. Jeg tænker faktisk ikke kun den her, den skal ikke kun stå op til jul, den skal stå frem hele året. Ja. Yeah. Den er så smuk, og lige Haley. Man kan også bruge den, selvom det ikke er. Og så har jeg fået den her kasse. Jeg holder. Ja. Yeah. Du må gerne lukke den bagefter, fordi det kan ikke finde ud. 3, 2, 1. Så kan den åbne sig, og så er der chokolade. Sådan noget slags kinderchokolade. Chokolade, kinderchokolade og en kæmpe kinderchokolade. En æske med chokoladeoverraskelser. Kan du gøre det? Og så har jeg fået det her sådan... created? Ja, det er sådan noget, man kan farve. Sådan noget her, man kan farve
og så, så kan man bygge det, og jeg har også et stort sæt, som man kan sådan sætte sammen. Og så har jeg fået ham her, Mika, som jeg har chat, min figur. Det er Peeps-figurerne fra first grade. Der, ham har jeg fået med Ring og Mion Mælk, fordi han siger, ikke mere mælk, der er ikke mere mælk. Og så har jeg fået sådan en julepynt ting på Malta. Sådan en hårpynt, så når jeg flytter hjemmefra, så kan jeg hænge det på mit juletræ. Og så har jeg også fået hende her. Det er sådan en minifigur fra Lego. Ja, og du har lige glemt at tage computeren, men hun har en computer. Hvad vil du have, der er? Ja. Og så har jeg fået et smykkeskrin, som jeg faktisk også har en gave i, som jeg fik. Jeg fik også den her, og så er det bare en af mine andre ørering. Så har jeg også fået den her panda-ørering. Skal jeg lige komme hen? Ja, jeg kan gå lidt med den, mens du viser nogle andre ting. Og så har jeg fået... Du kan vise dine ørering, du har i ørene. Kom hen foran kameraet. Så har jeg fået de her ørering, hvis man kan se det. Kan man det? Ja. Stjerne, blå ørering. Og så går jeg lige bag mor. Og du har også fået... De der panda-ørering. Panda-ørering. Og så en nøgle-hjerte-ting. En nøgle til en halskæde. Og så har jeg... Fordi vi mangler tusser, der virker. Så fik jeg sådan nogle her tusser, som vi mangler, som vi faktisk har hjemme, som virker. Det, hvad hedder det? De hedder bare Kajoka. Det er sådan nogle, vi plejer med dobbelt tip. Tyk og tynd. De er super gode, og de er super washable. Det vil sige, hvis de får det på tøjet, eller på fingrene, eller sådan noget, så går det altså i vask. For det synes jeg faktisk... Det er ikke så stort problem, nu når de er så store, men da de var små. Jeg synes, de fik tus på alt deres tøj, og jeg kunne ikke få det af. Og så har jeg fået det her blå viskelåd, som jeg har et lille af i mit penalhus, skolepenalhus. Og så har jeg også fået den her kuglepen, som man kan gøre sådan her med alt muligt. Og så er der sådan en fin indjørning, der står på en måne. Og så har vi vist det her. Okay, så kan vi lige det lidt, som vi har. Og så har jeg også fået det her viskelæder, men som selve viskelæder er der en indgjørning på, så bare, jeg vil ikke gøre det, men der er nogen, der klipper i viskelæder. Så hvis man gør det, er indgjørningen der stadig, fordi der er en hele vejen igennem. Og så har jeg fået sådan en slags tus med sådan en stjerne op i toppen, og så når man tænder den der tingeling, så skal man se, fordi tusen er gennemsigtigt, så man kan ikke se, hvad man har tegnet. Men når man så lyser, så kan man se, så vil man kunne se, hvad man har tegnet. Det er en magisk pen, hedder det. Og du får den her. Så har jeg fået sådan en Pokémon tingeling. Et spil blandet med nogle kort. Og så, Hun har blandt andet fået det her specielle VMAX kort med Eevee. Jeg har spillet Pokémon i dag, men jeg er ikke helt den store fan af Pokémon, og jeg ved heller ikke, hvad man gør. Okay. Så har jeg også fået det her penalhus ting, hvor man kan trykke her. Så kommer den der. Det er blømspidser. Og så kan man trykke på den her. Prøv at stå ved siden af. Og et viskelæderrum. Og så kan man trykke på den her, så kommer der en lommeregner ud. Og så når man gør den her, så kommer der et blyant ud. Og så kan man åbne her. Det er faktisk det, der popper ud. Men så kan man putte nogle tryk, hvis man ikke lige gider, så kan man bare åbne der. Og så er der også et rum her, hvor man også kan skrive navn. Det var det. Og så sådan nogle pingviner i en sådan kage. Og så oppe i bunden, oppe i bunden, kan vi
fleste musorer. Om i bunden kan altså åbne. Vi viser det ikke lige nu. Men man kan åbne, og så er der en læbemad. Okay, hvis din mor lige kan. Så er der en læbemad, når man åbner døret. Og så den dufter ikke. Nej, den dufter overhovedet. Og så er der også en blå en. Og så har jeg fået... Træk ned. Så har jeg også fået sådan et endnu et julepynt, for i år fik vi to. Endnu et julepynt, som der er pomfritter til os, når jeg flytter hjemmefra og alt det der. Bla bla bla. Og så har jeg også fået den her, som jeg er super glad for, fordi når jeg var lille, blev jeg kaldt Haley Hodge Hedgehog. Som betyder? Pindsvin. Og jeg elsker pindsvin. Og så er der sådan en nøglering, som der faktisk er en refleks, som der har de her knorhår, som faktisk er sådan noget... garn, tror jeg. Garn slags. Har du brugt den her? Det tror jeg måske er den sidste gave. Ja, det er det faktisk. Og så har jeg også fået den her surprise, hvor for F... X. Hvad? Jeg siger ikke noget. Og så er det en surprise, når man så kan man mærke først. Og så tænker jeg, det ved jeg ikke, hvad er. Og så, så kan man åbne og se, hvad det er, og så kan man bare bruge den hver dag. Det er sådan en fidget toy, det er sådan en sensory bar. Og det er den også en, der kan lave ASMR, hvis I ser sådan nogle videoer. Og man ved ligesom ikke, vi har alle sammen fået en, alle tre, så vi håber, vi får tre forskellige. Vi kan faktisk også klikke dem sammen. Nej. Så de er super søde, sådan en har vi fået. Og den tror jeg... Skal vi lige skubbe den? Ja. Det var faktisk alle Haleys julegaver. Er du glad for dine julegaver? Ja! Yeah! Det var godt. Så jeg håber, I blev inspireret til, hvis I står og mangler at købe nogle gaver til en 7-årig pige. For det her, det er i hvert fald alt, hvad en 7-årig pige her i huset ønsker for. Ja, men jeg ved ikke, hvor man køber noget af det, kun på i alle bogsbutikker. Ja. Men i hvert fald rigtig glædelig baghjul. Tusind tak, fordi I så med på, at vi viser Haleys julegavehaul. Giv os lige verdens største like. Husk også at abonnere på kanalen, og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace. Jeg elsker jer.